i stedet op og tager, giver os position helt op foran den forreste linje. De har lidt problemer med at spille sig igennem Hobros etablerede forsvar lige nu. Det bliver i hvert fald meget tålmodigt og meget langstrækt, det her opbyggende spil, som ofte ender med, at de bare spiller lidt rundt. Eller også så ender det sådan her, Thor Høholt, der smider bold direkte op i uigenkendeligheden. Høholt vinder den her duel med Brian Ars, dem har han godt nok haft mange af. Men igen er det bare anden bolden, der dukker direkte ned for en Hobro-fod. Frederik Elkær sjusker lige lidt i det. Søgaard, Freundlich, Mortensen, Elkær. Mortensen, Søgaard, det er godt spil det her, Hobro. Der er meget tålmodigt. Stille og roligt kommer længere og længere frem. Indtil Emil Søgaard så til sidst mister netop tålmodigheden og sparker på kassen fra distancen. Det æder med ikke mange mål, op da han scorer. Det er halvandet år siden, han sidst har scoret et senere mål i Emil Søgaard. Det blev heller ikke lige i den her situation. Det ville æder med også være voldsomt, hvis en midterforsvar, som Søgaard han lige skulle hakke den ind der fra kanten af feltet med sådan et rigtig kølet skud over imod det lange hjørne. Ja, træerne vokser ikke i himlen, heller ikke her i skoven i Hobro. Frisparks til Emilio Simonsen. Høholt. Madsen forsøger den direkte bold. Den skal vi have, Bøge, råber Martin Thomsen. Cheftræneren får ro ind mod sin tidligere holdkammerat Jesper Bøge. De spiller jo øvrigt sammen her i selv samme klub. Og hver evig eneste gang, de har forsøgt en aflevering frem i banen i etableret angrebsspil Nykøbing FC, der har det været en Hobro-fod, der har fået. De må simpelthen føle, at de er i fuld kontrol i nogle hjemmeholdet. Og så må udholdet føle, at det er meget, meget, meget svært og spille poleret fodbold langs den her græsplæne. Det var også et issue, da de spillede i Hvidovre for to weekender siden, der nævnte midterforsvarer Thor Høholt også for mig efterfølgende, at det var simpelthen meget, meget vanskeligt at spille på den græsplæne.